op. Jeg kører hjem igen, inden jeg bliver varm og utilpas. Solen er kommet. Det var den ikke, da jeg gik. Lige da jeg gik, kom solen frem, og så blev det altså ekstra fugtigt og varmt. Så jeg skal ikke for langt væk nu, så jeg vil hellere hjem. Jeg vil hellere hjem og være utilpas. Jeg kan ligge i min seng og drikke koldt vand, end at rende rundt her. Men det var så min plan at gå en tur og prøve, måske når solen går ned, og gøre det i aften klokken 9 eller så. Så men jeg vil hjem igen, og så må vente til solen er gået ned. Jeg må gå en tur efter klokken 8 lige stykker eller så. Så jeg laver ikke video under 1 minut. Må lige vente. Så, men jeg kan jo ikke rejse, altså hvis jeg ikke kan klare det her, så kan jeg jo ikke rejse sydpå. Der er ikke engang dog nok 25 grader nu. Så nu kommer der en bil, og fordi der hele tiden også nogen på vej imod med biler og mennesker og sådan noget. Der er hele tiden, der sidder og klorer på en og sådan. Så